Når jeg skal hente programmer fra softwarecentret, så skal jeg først have fundet softwarecentret. Jeg søger ved at bruge tastaturet. Jeg klikker på Windows-tasten og S på samme tid, og så drøner mit søgefelt fremover. Jeg trykker SO, og så kommer softwarecentret allerede nedenunder. Og så kan jeg åbne det herfra. Efter et kort øjeblik, så åbner de programmer, som er, ja, her kan I se Available Software. Der har vi de programmer, som vi kan downloade nu. Jeg kan også opse installationsstatus, hvis jeg er nogen, der lige har installeret eller ved at installere. Og her er nogen, som er installeret. Skal jeg tilføje et program heroverfra, så markerer jeg det blot. Jeg kunne tilføje tysk til mit CD'er sprogmodul. Når jeg har valgt det, jeg tjekker lige om der er flere, jeg skal have valgt. Det er der ikke lige nu. Og så går jeg ned og trykker på Install Selected. Nu går den i gang med at downloade programmet, og når det er sket, så installerer den det. Og vi kan se, nu har jeg sprunget lidt i processen, og tysk modulet til IntoWords er installeret. Sådan er med det som en.